Kunderne i dag, de efterspørger tyndere modeller. Altså for 10 år siden, da supermodellerne de skridtede catwalken af, der var de, og vi måler jo tit på hoftemål, der var de det der omkring 91-93 cm i dag. Og i dag der spørger kunderne på piger, der typisk er et sted mellem 87 og 89. Så ja, der er et skægskred. Produktionsstørrelsen, som designerne de sender på catwalken i Milano og Paris og New York, er blevet mindre. Og det er den selvfølgelig også i Danmark. Vi vil jo rigtig gerne være internationale. Vi synes ikke, det er sjovt at tage ugenlige samtaler med en allerede tynd model, og så sige, prøv at høre, nu starter New Yorks modehus snart, så du skal nok være lidt tyndere endnu. Jeg synes ikke, en BMI den fungerer til at måle idealet, for den tager udgangspunkt i talforholdet mellem højde og vægt. Og jeg ved ikke rigtig, hvordan det skulle kunne spore eller forebygge en eventuel spiseforstyrrelse. Og hvis vi taler om billederne, eller den signalværdi, billederne har, så er de alle sammen jo på et eller andet tidspunkt røget igennem Photoshop, og pigen hun er blevet gjort tyndere, så jeg ved ikke rigtig, hvad man skulle bruge det til. Efter vi skrev under på det etiske charter for et par år tilbage, der startede vi vores 2PM Academy op. De kurser de er sammensat til at styrke de unges bevidsthed omkring deres egen krop, omkring motion, sund ernæring. De bliver coachet i forhold til selvtillid og selvværd. Og det kan vi mærke, at det er noget, der har givet dem en kæmpe stor ballast, og noget, som vi virkelig har succes med. Altså, vi kunne godt tænke os, at vi sådan blev i modebranchen, altså Jamie Oliver, eller ligesom kunne sprede det budskab i hvert fald. Næsten alle pigerne er tyndfede, som gerne vil være modeller. Tyndfede mener, at de er godt være, at de ser tynde og flotte ud på papiret, men hvis man så måler, hvor meget fedt de reelt har på kroppen, så er det for meget. Så de har meget lidt muskelmasse, men de er tynde, fordi de har gode gener. Jeg har en kæreste, han lever af slik og druk, og så når han er ude at drikke, så hedder det pizza og burger og alt muligt andet. Fordi jeg er sammen med rygere eller folk, der drikker helt vildt igennem, er jo ikke ensbetydende med, at jeg siger, nå, så skal jeg også. Mit vigtigste budskab til modellerne, det er at finde den her balance i at leve sundt, uden at det behøver at falde over i noget fanatisme, men at man egentlig finder ud af, hvad passer til mig, hvad er godt for mig. Jeg har typisk unge, der gerne vil have bedre selvværd. Unge, som arbejder med at få selvtillid nok til at stå frem. Når jeg arbejder med unge modeller, er det i forhold til, hvad de tænker om sig selv, hvilke overbevisninger de har om sig selv, hvad de tør, hvad de ikke tør. Vi kunne godt tænke os at være med til at få størrelserne lidt tilbage, som det var i 90'erne. Det vil kun være sundt. Jeg er godt klar over, at vi arbejder i en sommerfuglebranche, hvor modellernes karriere er forholdsvis kort. Så jeg vil rigtig gerne være med til at styrke dem til deres fremtidige karriere, og de ligesom har en eller anden form for viden og ballast, som de har taget med for sig.